med mening, jeg tror ikke. Hvad nummer har I? Række 3. Så er der lagt op til opvarmning. Det er her omkring. Den store kamp. Ja, ja. Og længst væk, ned mod målet, der er det så Gunselille, der tager imod Gilleleje. Rigtig god fornøjelse, jeg håber selvfølgelig, at det skal lave en helt fantastisk stemning. Hvad godt du stå? Og så fik vi dagens første scoring. Det var i opgøret mellem Gunselille og Gilleleje, og det var Gunselille, som bragte sig foran med 1-0. Gunselille altså i de røde og sorte trøjer, mens Gilleleje altså er i blå trøjer til dagens opgør. Nej. Og så sætter de os på ikke det forkerte sted, og sker det over den her ting. De kan overhovedet ikke. De spiller på bane 2. De spiller på bane 2. Fordi det firkantet ud, der nej, fordi går I Og så må vi jo lige prøve at kigge på startopstillingerne for de forskellige hold. Vi starter med FFB, som spiller her tættest ved storskærmen. Stiller med Marius, Hector, Ludvig, Benjamin, Emre, Okan, Justin og Gustav. Og FFB de er jo op imod Nico Kokkedal, som i dag har taget følgende spillere med til kamp. Magnus, Colin, Mikkel, Vilas, August, Lukas, Alexander og Adam.
farligt, det der drenge. Kom så, Buller! Kom så, Tobias! Lad os også lige kigge på startopstillingerne i første omgang hos Kirke Hyllinge. Der er det Simon, Markus, Theis, Tobias, Frej, Jonas og Tobias. Og så fik vi en lysmål, og denne gang på bane nummer 2 er det Kirke Hyllinge, som vokser foran med 1-0. Og lad os lige svømme startopstillingen for Snekkersten, som altså også spiller på bane 2 mod netop Kirke Hyllinge. Det er Alma, Mathias, Noah, Nikolaj, Luca, Lukas, Jens og Rasmus. Og lad os også lige kigge på startopstillingerne hos de to sidste hold. Vi starter med Konsulille. Det er Asbjørn, det er Lukas, Benjamin, Tobias, Simon, Arjen, Lukas og Tobias. Så snupper vi også lige opstillingen fra Gilleleje. Det er Lukas A, Lukas S, Martin, Sofus, Frederik, Asger, Kasper og Lukas B. Og så er der altså godt gang i kampen indtil videre. 2 scoringer. Den første på bane 1, som altså er længst væk. Her er det Gilleleje, der er foran med 1-0. Gilleleje, som altså er i røde trøjer, og Konsulille, som er i de blå trøjer. Og så har vi på bane nummer 2, der er det Kirke Hyllinge, med Snekkersten, Kirke Hyllinge i hvide trøjer, og Snekkersten i blå og hvide trøjer. Og her er det altså Kirke Hyllinge, der er foran med 1-0. Og sidst, men ikke mindst på bane nummer 3, der er det jo altså FFB. FFB i de røde trøjer, som møder Niveau Kokkedal i de sorte og blå trøjer. Her er stillingen uafgjort 0-0.